Hej og velkommen til Alt Muligt Showet. I dag handler det om TV-avisen og vejret. Vi starter med vejret. Hvad har du at sige til det? Det bliver meget sneet, og der kommer mange skyer. Og der falder 20 cm sne, og det kommer til at være lidt slud. Men på mandag kommer der også til at være lidt solstråler her ned over København. Ja, men der bliver ved med at være sne indtil sommerferien. Så er det... Nej, Så til avisen. Hvad har du at sige til det? Ja, der er jo 2 biler, der er kørt sammen Hvorhenne? i København. Lige ved grænsen i Aarhus. Ja, og så 5 mænd har lavet et mord her i går aftes, og ingen af dem er blevet straffet. Derfor vil vi gerne bede jer stemme på, om de skal straffes, eller om de bare skal leve frit og lave flere mord. Hvis vi skulle sige det, skulle de i fængsel. Ja. Det var alt for i dag. Hej hej. Alt muligt program. Hej!